Kan du ikke lige fortælle mig, hvordan at vores familie og jeg passer ind i dine planer? Jeg ved ikke, hvad vi skal, Andreas. Hvad der sker? Undskyld, hvad vi skal? Jeg snakkede lige med Hanna. Hun sagde, at hun troede, I var ved at blive skilt. Eller hun håbede faktisk på det. Relax. It's a private party. Just take a beer and... Okay. Hey. Hey. Ja. No, cheers, guys! Arvingerne. Søndag kl. 20 på DR1.